og velkommen til denne video om efterbetaling og hvordan vi håndterer det i almindelig drift og hvordan vi håndterer det i Y90. Her kan I se skærmbilledet, vi skal ind og finde i Y90 om lidt, hvor vi skal bruge den til at eksemplificere det med. Inden vi starter, så er der lige nogle vigtige regler, vi skal have styr på i forhold til efterbetaling. 1. Så er efterbetaling, det er penge, en virksomhed får for nogle produkter, den har solgt, men som ikke er afregnet i det år, vi kigger på og laver budget for. Efterbetaling skal medregnes i resultatopgørelsen i det år, varen produceres. Altså det er ikke det tidspunkt senere, hvor pengene betales til virksomheden, men det er på det tidspunkt, varen produceres. Vi skal have den med her. Så må efterbetaling ikke ændre på dækningsbidraget, fordi hvis den gør det, så er der gået kuk i det. Fordi varen er jo som sagt i toeren produceret, og derfor så skal vi have den med, og det må ikke ændre på det. Og så findes det kun på DB-niveau. Hvor er det, vi kan finde efterbetaling? Ja, de typiske steder, vi har det, det er på mælk, når vi sælger til Arla. Det er på salg af dyr, når vi sælger til DC. Nogle andre slagterier. Der er også en række slagterier, der afregner fuld pris, når man leverer dyret. Og så er der ikke noget, der hedder efterbetaling. Det er frøgræs, det er kartofler, det er ofte, kan vi måske sige, det er andelsvirksomhederne, hvor vi leverer produkter ind til, og hvor den endelige pris på det, I har produceret og leveret til andelsvirksomheden, først fastsættes, når de får deres regnskab opgjort. Godt. Skal vi prøve at hoppe over og se, hvordan det her det ser ud i Y90? Yes. Her har jeg lavet et budget i Y90. Vi arbejder lige i dem, vi har i kolonne 4 og 5 her. Her er opstillet noget almindeligt DB-kalkyler. I kan se her 300 kører i 26 og 200 i 27 i samme drift. Vi antager, at vi køber her 1. januar 26, og så skal vi have det passet til. Inde i vores DB-kalkyler herinde har vi bare efterbetaling, og den kommer her, kan I se. Det vil den også gøre, hvis vi måske arbejder med kartofler eller frø eller noget andet. Det er der ingen forskel på. Inde i vores fagprogrammer, der indregnes den fulde pris, altså prisen I får for varen I leverer, plus efterbetaling som en løbende værdi, der skabes, når I producerer produktet. Og dermed så den fulde betaling med i det kalenderår, man kan sige, vi kigger på her, fordi der er produkter produceret, men pengene kommer ikke alle til udbetaling. Og det er det, vi skal have korrigeret for. Vi hopper over i resultatbudgettet. Vi hopper ind her under, i det eksempel, vi står med her, der hopper vi ind under mælk. Og det står på linjen, og I kan se, det kommer løbende på månedsplan. Det gør det ikke i virkeligheden. Ved Arla udbetales efterbetaling 2 gange om året nu. Vi får halvdelen i september og halvdelen i marts året efter. Altså her kommer halvdelen af de penge, vi har optjent i 26, de kommer i september 26 til udbetaling, og resten kommer til udbetaling i marts 27. Godt. Inden vi lige kan gøre noget, glemte vi et enkelt ting, som vi skal have overfinde. Fordi skal vi koble det her sammen, så skal vi have nogle kontonumre. Vi skal nemlig flytte noget fra resultatopgørelsen over i balancen. Og her har I kontonumrene, vi sådan alt andet lige kan arbejde med. De her finder I resultatopgørelsen. De vil typisk komme ud fra jeres kalkyler. Dem her skal vi bruge, når vi hopper over når vi skal føre beløbene over i balancen. Lige nu arbejder vi med 219803, for der er vi på mælk, og det er den, vi skal overbruge. Vi hopper tilbage i Y90, og så kan vi nu sige, det vi skal starte med, det er de 418.914 hernede, må vi ikke ændre på. Vi ændrer på det heroppe, men nede i bunden hernede og over her må vi ikke ændre på det. Det vi kunne, jeg vil foreslå, at I altid tager et stykke papir. Nu dividerer vi tallet med 2. 418.914. Halvdelen af det er 209.457. Halvdelen skal komme i september, så vi kan taste 9 her. Og så sletter jeg gerne kvantumsene, fordi de bliver mærkelige at se på. Og så lægger vi beløbet ind her. Og se, nu er vi halvdelen med. Den anden halvdel skal vi have puttet over i balancen. Og det er der, vi skal bruge de der kontonumre, jeg lige viste før. Her bruger vi 219803. Trykker vi Enter, og så lukker den op. Nu bliver den hvid. Nu kan vi skrive i den herovre.
Herover ligger vi den anden halvdel af efterbetaling. Og trykker Enter, og se, nu er vi tilbage 418.914. Det var det beløb, vi skulle samlet set have med i vores resultatopgørelse, som er efterbetaling, der er beregnet i det her tilfælde DMS, på baggrund af den produktion, der er skabt. Hvor blev de 209.000 af? Ja, nu er de jo ikke gået på kassekreditten, så skulle de jo være her. Så vi kigger lige herover i vores balance, og vi kigger i 26, og se, ultimo har vi nu til gode 209.457. Så vi har parkeret dem heromme i balancen som til godehavende, og så skal vi føre dem over i 27. Så hopper vi tilbage i resultatopgørelsen, og så hopper vi til 27. Her har vi igen en kalkyle for mælken, baseret på 200 køer. Efterbetaling kommer løbende. Igen skal vi have den ombrudt, så vi får den til at passe til likviditet. Altså, vi starter med at dividere de 279.276 med 2. Så kommer vi til, at i marts skal vi have udbetalt 139.638 kroner. Så lægger vi resten i balancen igen. Altså ved et modkonto heroppe, og så siger vi 139.638. Nu har vi igen den fulde efterbetaling med her. Men så var der jo det med, at de penge, vi efterlod i 26, vi ikke havde fået udbetalt, dem skal vi udbetale i 27. De kommer altså i marts. Så her indtægtsfører vi nu på kassekreditten 209.457. Og så kan I godt se, nu bliver tallet her alt for stort. Fordi nu har vi både halvdelen af efterbetalingen fra 26 med, og hele efterbetalingen fra 27. Det skal vi ikke have. Så nu går vi herover. Igen er vi på modkontoen 219803. Og nu modregner vi dem her, fordi nu hæver vi de penge, vi havde til gode over i balancen. Og så skal I se, nu er vi faldet tilbage til den efterbetaling, der kom fra kalkylen i 2027. Vi hopper lige over i balancen her og kigger. Og så kan vi se, da vi går ind i 2027, har vi 209.000 til gode. Da vi går ud af 27, har vi 139.000 til gode. Og sådan skal I arbejde med efterbetaling. Så det er det, vi producerer, og den efterbetaling, der kommer på baggrund af det, vi får med i vores resultatopgørelse, og resten parkerer vi over i balancen. Jeg håber, det her kan hjælpe jer godt på vej med at arbejde med efterbetaling. God arbejdslyst.